Fuck me cause they want my cutty. I'm smoking dope like a kick. I'm French bitch, now they take it ready. Så kører vi kebabs. Weeball. $19 Fortnite gift card. Ja. Er det bare noget saltet? Det er sprinkler. Jeg tror ikke helt springs og sprinkler, men altså ja. Saltet sprinklervæske. Jeg synes det skal være kølervæske. Det smager nemlig godt. Ja. Lad mig nu komme op. Nej. Okay. Antonio. Antonio. En blå tag. Spawn. Smash. Jeg tror vi fik solgt til mig selv, men I'm not quite sure. Saltet. Lille hunting rifle. Fuck jeg er guld, lille. Det er varmt. Men kun en af dem er våben. Nå, så er det ikke så varmt. Jeg har stadig en lille nu har jeg en lille kanellauncher også. What the? Jeg synes ikke både den eneste downside er så, at jeg har ikke... Jeg synes, jeg kan ikke finde et våben. Submachine gun. Nå! Ej, hvad er det her? Din far. Goddammit. Din fader. Fader, hvor du smager... Okay. Jeg kan den ikke. Fader, hvor du som er i himlen. Hellig giv os dit navn, kom med dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad vores... Jeg kan ikke huske det. Endnu en chok. Hold kæft. Goddammit. Skilleshoe. Hvor er det? Wow, hvad fuck, hvad skal vi gøre? På cracked. Kommer her. Knocked. Han falder ned til sin død. Den er også træls. Han var ikke super god. Couldn't be me though. Couldn't be me. Det er en gang mere. Jeg kan sgu da ikke blive copyright striket af at have dit musik på, kan jeg? Det kommer, hvis jeg copyright striker dig. Goddammit. Der er taber. I know. En på mig. Ui, 45. Jeg tror lige, du skal have en kammerat. En død. Den er ikke god. Og bare lige ham den anden er heller ikke noget spændende. Fedt. Ja. Jeg ved ikke. Nogle gange så... Folk de lærer sådan nogle... Han havde den der, men... Lidt mærkelige pushes. I'm gonna be honest. Kommer et fly. Snipe. Okay, jeg troede faktisk lige. Cracket den ene. Hans mate ligger bag 30 over. Nok? Eller ikke nok. Fuck, cracked havde det. Han havde en minigun. Hvordan? Cracked. Han faldt også i den død. Han vidste ikke, at han ikke kan redeploy.
Den har du nokket. Maiden er lige her på mig. Han rifter. Så. Studio cracked. Så kan du vide. Studio ved. Død. Sygt. Han blev lige skidt på. Damn! Han har god AQ, han rammer for 40. Eller i hvert fald bare blå AQ. Okay, du blokerer mig, ja. Jeg blev sniper af hans mate. Correct. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Ja, jeg fik. Jeg har 5 minis. Nu vil se, om de havde et eller andet. Bedre end ingenting. Ja. En nokket. Der er en dernede, der er fucking low. Han sidder bag træet nu. Her er noget der. Jeg har en nok der. Hvordan har du allerede fået shield igen? Hvor er det der medkit der? Der ligger en chok. Jeg kan ikke. Karl, jeg siger til dig, jeg har en nok herovre. Jeg er 18 HP. Der er en rift her. Skal vi se, om jeg kan finde ud af at gøre det her. Så kan jeg tage min minis med, og så bruge riften. Ja, insane. Der skød han sig selv ud. Der skød han sig selv. Need you. Crack need you. Ud. I be popping bottles. Oh. Nu kommer smate. Vildt. Han havde rigtig godt loot. Der ligger en skar herovre til dig. Ja, fuck it, det var væk. Så tager jeg den der. Nå, det er fordi zonen er her. Luften. 24. Video. $100, 112. Oppe eller? Helt op. Så er der. Jeg kan ikke bygge. 41. En af dem. Der er en nice ghost marker. Bitch. Det var træls, så. Han er sniper. De bygger nu. Cracket den ene. 42. Jeg kan ikke. 32 hvid på den ene. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. You get your goddamn ugly ass on. Lad nu være, altså søgt. Få jer et liv.
Der er stadig en under os. Ham den anden, han løber. Glasses, I don't have eyes. Oh shit. Double nick. Herude. Fjern din marker. De har service. Distraction. Jeg er bare bedre net end dig. Så skal du ikke snipe efter mig, mand! Cracker den ene op på dig. Kom du så vende. Lige i din boks. Lige ved dig. Død. Okay, Karl. De er døde til de andre. Der er en her på mig. Cracker på mig. Død. Du vil. Fuck Grappler-gloven. Jeg skal fyre raketter afsted. Jeg har ingen match. Jeg håber, der ligger nogen faktisk her, fuck. Det gør der. De pusher. Eller de er i hvert fald close. Lige over. Lige over. Jamen, jeg har slet ikke nogen match. Ej, men jeg bliver boldknippet. Jamen altså. Jamen, selvfølgelig, mand! Besøg. Fuck det. De spiller virkelig bøsse. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. Lidt no.